Vi har set, at hvis et atom absorberer energi for en foton, så kan elektronen hoppe fra en skal til en yderliggende skal. Det kræver et helt bestemt energi, eller en helt bestemt bølgelængde, eller en helt bestemt frekvens. Hvis vi sender lys igennem et atom, hvor lyset består af alle bølgelængder i den synlige del af spektret, jamen så kan atomet absorbere den del, som atomet har brug for at elektronen kan hoppe fra de indre skaller til ydre skaller. Og så får vi nogle sorte streger på spektret for lyset. Og det er det, vi kan se nederst i den her figur. Vi har det, vi kalder et absorptionsspektrum. Vi kan se, der er to sorte streger. Dels der, hvor elektronen er hoppet fra første til anden skal, og der, hvor elektronen er hoppet fra første til tredje skal. Hvis nu vi har et atom, hvor elektronen er i en ydre skal og hopper ind i indre skal, jamen så udsender atomet jo en foton med en vis bølgelængde eller en vis frekvens. Det er det, vi kan se op i den øverste del af figuren her. Vi kan se det, vi kalder et emissionsspektrum. Vi kan se dels en farvet linje, hvor elektronen er hoppet fra anden til første skal, og en farvet linje, hvor elektronen er hoppet fra tredje til første skal. Læg mærke til de to spektre. Jamen der, hvor der er sorte streger i absorptionsspektret, der har vi de farvede linjer i emissionsspektret. Et hvert atom har hver deres absorptions- og emissionsspektre, fordi at elektronerne kræver forskellige energier for at hoppe fra en skal til en anden. Derfor vil vi ud fra spektret kunne se, hvilket atom der er tale om. Vi siger også, det er atomernes fingeraftryk.